Det lader sig gøre. Er det vel på faren, hvad? Vi ved ikke, hvordan kommer en eller anden skue amerikaner derude i bilen. Ja, simpelthen altid. Ja, det er ikke kan, det gør det. Altså, fordi vi går her og laver alt det, fordi professor, det er jo simpelthen fandt det i år. Det er fordi, vi synes det. Ja. Sindssygt, du fejler ingenting. Nej. Det er også nødt til at tro på sig selv, ikke? Det går over hele sidste gang, så. Ja, det er rigtigt. Og nu har jeg fundet ud af, hvad det er, der var galt. Det var i stykker. Nej. Høj, jeg kæft, det var rigtigt. Du er skarp i dag. Prøv at jeg skal lige tage af. Har du fået sådan en led? Eller har du fået sådan en... Det er jo fyret af bøf med det. Så får en lys lidt her. Jeg bytte den blå, ikke? Det var da dumt. Nogle år, så brugte vi en ketchup. Jeg har begyndt bedre at lave mad og sådan nogle ting. Så havde vi en gæst på besøg, og så var der ketchup på bordet. Ja, fordi det brugte hun altid, når hun kunne lide mad. Så tænkte jeg i 15 år, havde jeg lavet mad til hende, og så fyldte hun det bare med ketchup. Jeg vil håbe, det du fortalte dig, Alfred, det er sandt. Fordi det her, det bliver sendt ved et direkte videolink. Det bliver Henrik, kan jeg sove i jer? Vi har råd til at spise smet. Du har dage med mange penge, så Basse. Det skal jo blandes i liv. Hans forhold til præsten snakker vi ingenting om. Men Michael, jeg vil ønske for dig i fremtiden, at du vil få et godt job. Og du bliver voksen, og du lærer at omgås voksne mennesker med respekt. Særdeles respekt. Og jeg synes, I skulle tage for jer af retterne, som Jette har lavet. Og vi har lige forspist lidt. Og Michael, fordi det er din dag i dag, så må du tage halvanden portion. Men kun et æg. For vi ved jo, hvad der sker inde på de værelser, når du får for mange æg. Skal jeg nok. Så det vil jeg gerne se. Og så synes jeg, I skal alle sammen rejse op og give ham en længe leve, fordi så træder han jo ind i de voksnes rækker. Så jeg synes, I skulle rejse op. Michael, længe leve. Hurra! Og så en kort. Tillykke med. Mange tak, far. Og så vil jeg gerne sige mange tak til Carsten og Jette for den her udsøgte dinære her. Så vi kan få lov til at holde Michael på personen. Og også Carstens fantastiske fantasi til at lave banen til os og opgaver til os. Og til jer, som har husket at betale endnu, så er det til Carsten, der foregår. 800 kroner per mand. En 50 det, Det står der.